Hej, jeg hedder Rikke Gade. Jeg er strategisk arbejdsmiljøkonsulent, og jeg arbejder med at nedsætte sygefraværet og stressen i virksomheder. Det gør jeg ved at hjælpe lederne med at finde de indsatser, de små ting, der kan skrues på i virksomheden, for at få trivslen i højsædet igen, få sygefraværet i bund og få stressen forebygget. I dag vil jeg præsentere værktøjet Stresstrappen. Stresstrappen er inspireret af Malene Friis Andersen og Marie Kingston. Det er en model, som de har brugt i deres ledelsesbog Stop Stress. I modellen der går man fra trivsel og ingen sygefravær til klatfravær med stresssymptomer til udbrændthed og langtidssyg. Medarbejderen starter i den grønne. Den grønne er den tempererede fase. Her er der fuld effektivitet og fuld trivsel. Der er en god balance mellem krav og ressourcer. Der er en høj motivation, en høj energi og ikke noget sygefravær. Så går man over i den gule fase. Her er det, der begynder at være et pres. Medarbejderne mangler det der fulde overblik. Kvaliteten daler, og medarbejderne begynder at få stresssymptomer. Og de begyndende stresssymptomer kan være sådan noget med, at man bliver irritabel, eller man vridser af folk. I den orange fase, der bliver presset ved. Der sker flere og flere fejl. Medarbejderne tager dårlige valg. De har ikke det fulde overblik. Her i den her, der er der rigtig mange advarselsstresssymptomer. Og det er også her, at klatfraværet det begynder. De her advarselsstresssymptomer kan gøre, at medarbejderne ikke kan sove om natten for eksempel. I den langvarige pres, den orange, der er medarbejderne meget ineffektive. Der vil det typisk være en del sygefravær. Og det er her alvorlig stress er. Fasen hedder nedsmeltet. Og det er lige på grænsen til, at man går over i den udbrændte fase. Den udbrændte er den røde fase. Der er et massiv og et langvarigt pres, og medarbejderne vil typisk være langtidssygemeldt her. Det er selvfølgelig rigtig vigtigt, at hvis du oplever, at nogle af dine medarbejdere er kommet fra den grønne fase over i den gule fase, hvor de ligesom mangler det fulde overblik, at så skal de ledes tilbage på vejen igen. Og det er jo både noget med at hjælpe dem med at få dannet overblik. Det kan også være noget med at hjælpe dem med at fjerne nogle opgaver, eller give dem nogle pauser, eller simpelthen bare tale om, hvordan de kommer tilbage på sporet igen. Rigtig mange medarbejdere befinder sig det meste af tiden i den gule fase, og det er jo den, vi skal væk fra, fordi det er der, man begynder at ligesom gå ned ad bakke. Så held og lykke med at komme tilbage til den tempererede fase igen. Hej!